nedsætter sigtbarheden markant. Derfor øger tæt tog risikoen for uheld i trafikken og for at du mister orienteringen. DMI varsler tæt tog, når sigtbarheden kommer under 100 meter over et større område. Når DMI varsler tæt tog, skal du være ekstra opmærksom. Kører du ind i tæt tog, bør du overveje at tænde eventuelle toglygter og langsomt lade farten rulle af bilen, til du kører så langsomt, at du kan se et godt stykke længere frem end din bremseafstand. I Danmark optræder tåge ofte inde over land i efteråret og vinteren, mens tåge er hyppig over havet i foråret og den tidlige sommer. I sommerhalvåret opstår lokale togebanker i fugtige lavninger i nat- og morgentimerne.